Det er en bogfilm, som Kasper kalder, så derfor er det mig, der ligesom får lov til at åbne her. Vi skal tale om, hvor flodkrebsene synger, som jeg ganske rigtigt er baseret på en kæmpe bestseller. Det er en bestseller, der har solgt 15 millioner eksemplarer verden over, været på bestsellerlisten fra New York Times til her i Danmark. Hvor gammel er den? Jamen, den er fra, jeg tror, den er 17 eller sådan noget. Okay, ja, den er ret ny. Og så skete der jo det, at Reese Witherspoon har en bogklub, Hello Sunshine, hvor hun havde den op, og så steg bogsalget selvfølgelig endnu mere, og blev endnu mere populær, og så købte hun også filmrettighederne. Mm-hmm. Så hun er også producer på filmen. Mm. Tom, handling. Handler om handling. Vi skal til sydstaterne i slutningen af 60'erne, hvor der bliver fundet et lig ude i Marsklandet. Det er ikke sump. Det er ikke der er forskel fra sump og marsk. Gud, ja. Man lærer meget om naturforholdene i sydstaterne i USA i den her film. Men det er rigtigt. Man finder, der bliver fundet et lig af en ung mand, og de lokale politi mistænker meget hurtigt, at det er hende maskpigen, der bor alene i huset ude i masken her, og aldrig er sammen med andre mennesker. De mistænker hende, fordi de finder nogle små beviser, der kunne betyde på det. Og så er det ligesom, rammefortællingen er så denne her retssag, der går i gang. Har hun slået denne her mand ihjel? Og så i, skal vi sige, meget lange flashbacks, får vi så fortalt historien, hendes historie og hendes forhold til den mand, der er død, og til mennesker generelt, der udvikler sig. Og til en anden mand, fordi det er jo lidt et trekantsdrama på en eller anden måde også. Og, man kan sige, til forskel for bogen, som er meget sådan kronologisk fortalt, der knækker bogen måske også lidt, fordi sidste tredjedel af bogen bliver det her retssagsdrama. Og der synes jeg faktisk, det er ret godt i filmatiseringen, og gøre hele retssagsdramaet til rammen, til rammefortællingen, som vi sådan ligesom, det er en begyndelse, det er en midt, det er en slutning. Ja, og man får også den her fornemmelse af kapitler. Ja, altså, fordi men det der er, som er det store trækplaster, kan man sige, i bogen, det er jo dels, så kan du rykke på næsen, men naturbeskrivelserne af masken, som er vildt fascinerende med det der planter- og dyreliv, der er derude. Og så er der selvfølgelig pigen Kajas opvækst, fordi hun har sådan, hun kommer fra en meget fattig familie, mor, far og nogle masse søskende, som bor i et lille hus ude i masken, helt øde nærmest. Og faren drikker for meget og voldelig, og tæsker og moren blandt andet og alle børnene. Så moren ender med at gå som den første, og forlade hele den her familie. Og en efter en, så forlader alle søskende familien til Kaja er tilbage med sin far. Og på et tidspunkt, så forsvinder han også. Så hun er en lille pige, der skal klare sig selv. 6 år gammel. Ude i masken. Og ligesom har boet alene i alle de der år. Og det er jo hele den her opvækst. Det er jo så også der, hvor filmen har fået noget kritik. Fordi altså, kan man vokse op i masken helt alene, og så blomstre op som den her fotomodel lignende svane skønhed, som alle fyrene er vilde med i byen, ikke? Jeg ved ikke, jeg roder mine noter med kritikpunkter her, og der var den, ja, det er rigtigt. Vi har lige præcis, det er et af mange kritikpunkter her. Ja. Hvis der var nogen, der for 30 år siden havde sat sig ned og tænkt, jeg skal lave en film til nogens mor, så havde de lavet den her film. Jeg havde det som om, at jeg sad og så en film fra slut 90'erne, velproduceret omgang Hollywood. Jamen, der, det er rigtigt, det kan jeg faktisk godt se. Der ikke efterlader et gram tvivl om, hvad der foregår, og hvad du skal synes, og hvad du skal føle undervejs. Og det bliver meget sådan, den letter sgu aldrig, det her film. Vi ser mange andre fugle let undervejs her. Det gør denne her film aldrig rigtigt. Nå, men det er meget sjovt, fordi at jeg havde sådan en forpremiere på den, og der, altså, publikum var ret begejstret, og selv mænd, som jeg havde tænkt, det er en kvindefilm, men der var mænd, som synes, at de både fandt den rørende, og også fældede en enkelt tårer og sådan noget. Ikke? Og det er jo altså, det, der er med Hollywoods måde at lave film på. Ja. Man kan ikke løbe fra de følelser, fordi de ved, hvad de fucking laver. Det de kan få dig til at sidde med en klump i halsen, også når du sidder. Det, jeg oplever det så tit. Hold kæft, noget lort, ikke? Hold kæft, noget lort. Jeg oplever det også her. Jeg sad også med den der, fordi den får en i de der scener, ikke? Hvor den gerne vil. Altså, jeg synes, den fungerer der, hvor man faktisk følger pigen Kajas opvækst. Ja, ja, det er en god historie. Ja, præcis. Ja. Og det er der, hvor den også fænger i filmen. Ja. Og jeg var selvfølgelig også, fordi jeg har læst bogen, i modsætning til Kasper. Christensen. Hvad hedder det? Så har jeg læst bogen, og derfor var jeg spændt på, hvordan de ville filmatisere den. Og der synes jeg, det retssagsgreb er godt.
Og så synes jeg faktisk egentlig, at den er sådan okay, nogenlunde godt castet. Specielt Daisy Edgar Jones, som nogen vil kende fra serien Normal People. Britisk skuedspiller, som her bliver skal spille en amerikaner i sydstaterne. Jeg synes, jeg fungerer rigtig, rigtig fint som Kaya. De spiller så fint. Og så har vi Harris Dickinson, som man kan se i Triangle of Sadness også. Og så har vi en Taylor John Smith som Tate. Og det fungerer rigtig fint. Så, så jeg har sådan et... For mig, hvis man ikke forventer for meget af sådan en let scoret Hollywood-film, så fungerer den. Men det er også, synes jeg, en ugeblads novelle, der er blevet pakket utrolig pænt ind. Oh, jo. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er så lige på, ikke? Og så er der igen, jeg har en kæphest åbenbart, og det er, at hvis ikke du kan få et flot billede af et dyr i kassen, så lad være med at lave den i computer, fordi jeg kan se det. Det er rigtigt. Der er så den der, men den der pelikan specielt, eller den der hejre i starten, det er helt dårligt, siger jeg. For det første er det dårligt lavet, for det andet så begår de kardinalsynden, når de laver computergrafik i den her film, det er, de laver billeder, der ville være umulige at lave i virkeligheden. For du kan ikke få et kamera til at flyve bag en fucking pelikan på den måde, som det her gør. Men der er så mange andre af de her åndssvære computerpixeldyr i den her film, som bare hver eneste gang, jeg ser det, punkterer de der ellers fantastisk flotte billeder, de ligesom får skabt af naturen, som er essentielle. Havde det været en old school Hollywood-rotte, der havde lavet denne her, og havde sagt, prøv at vi skal ud, ikke noget af det der computergrafik. Vi skal til Everglades, vi skal fange de her fucking dyr, så tager den lidt tid, eller vi får en BBC-naturfotograf på, I don't know. Vi skal have fanget de her dyr, men det kan de ikke. De genskaber de her scener i CGI. Der er også flere af deres udendørs scener, hvor de står udenfor, hvor det er tydeligt, at de står i en green screen, fordi lyset falder åndssvagt på dem. Teknisk set er det dårligt lavet, det her. Mm. Og det punkterer en af de store ting, der burde være noget at trækplaster i hvert fald den her film. Jeg tror, den er i... Rant over. Det er i North Carolina, ikke i Florida. Men hele det der mask-landskab er jo fantastisk. Det er sindssygt flot. Og skulle lige præcis ikke have brugt noget CGI. Nogen så dårligt lavet CGI. Det er kun dyrene, fordi når de er ude i naturen, det er nogle sindssygt flotte naturbilleder, de har. Præcis. Sorry. Så overall... Jeg synes, den er lidt svær, Kasper. Jeg ligger mellem 3 og 4 stjerner. Ja, det gør du. Jeg ligger ret klar på 3. Jeg synes ikke, det her det var særlig vellykket historie-wise, og så havde jeg også mit problem med de der dyr. Men altså, som sagt, altså, den er så solid. Den er bundsolid. Det er rigtig Hollywood, old school Hollywood-håndværk. Ja, ja. På sin vis. Meget 90-agtigt. Og, også fordi jeg sad, da den startede, jeg var sådan lidt, hold da op, jeg tror ikke, de lavede den her slags film mere. Nej. Med sådan et lille sydstats retssalsdrama, og hvem har gjort det, og så skal vi ind og have en hård historie om en hård opvækst. Altså, man ser det aldrig mere. Men så for det er det lavet, it's fine, det er fint, men jeg mangler noget mere, det vil jeg sige. Og så du ligger på 3. Jeg er på 3. Så skal jeg jo afgøre, hvad jeg ligger på. Kan man give 3,5? Nej, du kan aldrig give 3,5. Det er utroligt, som du har lavet det her i 20 år, du bliver ved med at spørge. Jeg håber hver gang, at jeg får lov, Kasper. Du kan lave store eller små. Nå, men så tror jeg faktisk, at jeg siger 4 små. 4 små stjerner. Ja, godt. 4 små stjerner. Ja. Den fungerer for det, den skal. Og har en masse fejl. But nobody's perfect. Ah, nej, det er det, du sagde.